I denne her video, der vil jeg vise, hvordan man kan bruge GeoGebra til at løse ligninger. Det første, man skal gøre, det er, at man skal ind i GeoGebra, og så skal man vælge vinduet CAS. Og da vi kun skal bruge CAS-vinduet, så kan vi lige tillade os at lukke de andre vinduer. Sådan. Når vi skal løse en ligning, så skriver vi solve, og så ind i parentesen her, der skal vi så skrive den ligning, vi gerne vil løse. Det kan fx være 3x er lige med minus 5x plus 4. Og så trykker vi på enter, og så fortæller den, at løsningen til den her ligning, det er, at x skal være lige med en halv. GeoGebra kan selvfølgelig også godt løse mere komplekse ligninger. 3x i anden minus 4x minus 2 er lige 0. Og så løser GeoGebra også den ligning. Hvis det er sådan, at man i stedet for de her anderledes tal her godt kunne tænke sig at få en afrunding, så er det, at man klikker på tallene, og bagefter klikker man herop på numerisk, og så regner den ud, hvad de her tal er i kommatal. Og det var alt for den her lektion.